Olie dannes ofte i havet ved tropiske eller subtropiske områder. Før der kan blive dannet olie, skal følgende kriterier opfyldes. Der skal være et højt tryk og en høj temperatur. Derudover skal der være dødt organisk materiale, som skal omdannes via en anaerob proces. Der skal være et ovenliggende lerlag, som skal stoppe oliens migration, og derudover skal der også være andre ovenliggende lag. Efter flere millioner år er olien dannet og begynder at migrere, da den har en lavere densitet end vand. Og som man kan se på billedet, er det lerlaget, der stopper olien. Der findes mange forskellige boreteknikker og måder at udvinde olien på. Nogle af de måder, man udvinder olien på, kaldes flooding, hvor man pumper vand ned i et oliereservoir, og på den måde kommer olien til at flyde over vandet. En anden måde at effektivisere olieudnyttelsen er fire flooding.